Så når man her igen. Vi er så inde på Danmarks største krigshistoriske festival i dag. Og jeg kan godt sige, at der er spændende her. Jeg vender kameraet om et øjeblik, og så skal I få lov til at følge med. Så tager vi en tur på tidslinjen. Vi starter i år 75 hos romerne her, og så skal I ellers få lov til at se med. Så går vi simpelthen 2000 år frem i tiden på de næste 10 minutter, eller hvor lang tid det nu tager at gå hele den rute. Så se, her er vi i en romersk legionærlejr. Og jeg kan godt sige, at der er lidt for enhver smag. Der er store skjolde og romerske legionærer. Der er fine damer. Skjolde og våben, og det ligner... det er spyd. Sådan. Og en ballista er der som mænd også. Men det er... Der er også en romer her. Som I kan se, det er år 75. Det er simpelthen starten af tidslinjen her. Og en romer, der står her og forklarer og fortæller og viser. Jeg synes, I skal komme herned og se romerne alle sammen. Der bliver simpelthen så meget at kigge på, men lad os følge tidslinjen her, om vi kan komme igennem alle de mennesker, her er. Så går vi videre op igennem tiden, og vi kan se, her er super store, skønne og grønne områder. Vejret er fantastisk. Så nu nærmer vi os år 980, og her er meget varmt i dag. Hvis ikke I allerede havde opdaget det på grund af min sunde røde kulør og sved på overlæben. Men jeg vender kameraet igen, så kan I se. 985 nåede vi op til i årstallet. Her er en lille vikingelejr, der har gang i kamp og alt muligt. Der er også masser at se på her. Og så tager vi endnu et langt spring i tiden. Næste stop på tidslinjen, det er hele vejen op i... Kan vi zoome? Det kan vi godt, men man kan ikke se noget. Nomen, som er i gang med vores anden tidsperiode her, ud over mig selv som russer. Og det er lidt mærkeligt at se, der står egentlig i min kjole. Der skal du bare se her, der er Nomen, som altid godt befolket. Nomens lejr her, og en fin flot stand, leveret af Ejby-bunkerens helte. De har selvfølgelig en stor stand her og fortæller en hel masse om alle deres spændende våben. Det kan være, at vi lige kan liste os ind på og se en gang. Så kan man putte kogen i beinet. Sover sådan, så bløder du ikke længere, så går det nok. Ja, men man prøver med alle mulige mange spændende ting, man eksperimenterer frem, og man finder blandt andet ud af, at dem, der ikke når ind til spilskaleren, nok skævt ting af. Men jeg synes, I skal komme med ned og besøge den her fine tidslinje. Så kan I komme ned og se blandt andet Nomens ene gruppe, renæssancefolkene, der står her og pryder landskabet. Men vi fortsætter ned ad tidslinjen. Patrick, hvor er mit? Og vi fortsætter ned ad tidslinjen. Det var 1536. Følger du Mik, og så følger med ned til os selv. Så går vi videre og se, der er simpelthen Ejby-bunkerens folk. De har Oplevelsescenter Vestvolden har lavet sådan en fin tidslinje, et kort her, hvor man kan se alle grupperne. Og når Nomens ene gruppe, vi står så der, og vores anden gruppe ligger helt heroppe i den anden ende. Der er mad, og der er toiletter, der er drikkevarer, der er masser at komme efter. Og herude på den store plæne ved den monsterstore kanon, der virkelig, virkelig er voldsom, der er også en stor arena, hvor der vil være masser af shows dagligt. Det næste starter lige her om 20 minutter, tror jeg.
Så hvis I har en virkelig hurtig bil eller er i nærheden, så kan I nå at se det. Men vi fortsætter ned igennem tidslinjen. Hvor blev Patrick af? Han er gået ned for at finde dig. Find ham. Og så følges tilbage. Han står. Find ham. I skal følges ad, og I skal holde øje. Der er lige en masse at holde styr på. Der er en lækker lille sted, hvor man kan få både noget at drikke, noget at spise. Og så fortsætter vi. Der er selvfølgelig en informationsbod lige derovre, hvis I har brug for det. Sådan at de kan spørge til råds. Der er en stor bygning herinde, hvor der er mad til alle reenactors. Og et sted, hvor man lige kan få siddet og hvilet benene. Og det kunne være meget rart, fordi det er ikke helt let at rende rundt og slæbe på sådan 4,5 kilos AK-47 her. Se, nu når vi til næste punkt på tidslinjen. Og det er 1575. Vi er i gang med, det er nogle historiske fægtere fra renæssancen her. De er rigtig fine i deres outfit, og jeg ved, de har nogle rigtig flotte våben, og hvis de er rigtig dygtige til deres kram. Jeg vender kameraet, så kan I se. Der var simpelthen, der kan vi lige gå hen og kigge en gang også. Ja, den her vakkel. Wow, den føles lidt usikker. Den er lidt usikker, den her. Og eller spejder. en masse. Yeah, no, it's not deactivated. Actually, it's not even. It's just a replica. Because we need too many permits, so it's a iron cast. Yeah, I see. Yeah. So, how far can you disassemble it? Oh, just about all the way. Once we actually had a break. It's a bit. We had an old Russian lady coming and but it's who grew up in the town where they built these. Oh. So she started to take it apart, and she reached a point, and then you couldn't take it any more apart. Yeah. 'Cause There's no bolt, nope, and there's no. 'Cause it only- There's no gas rod. no, because it's only cast iron. Yeah, This I is as see. far as it goes apart. Okay. Yeah. Well, I don't have experience with AKs, but I have experience with Gales, Yeah. and they're pretty. As long as you can put it back together, I'm happy, because I'm not sure how well I would do it. Så. Men som I kan se her, tidsgrupperne, vi er gode til at snakke med hinanden, og der er masser at komme efter. Der er masser af tohåndssværd her, og nogle rigtig fine, nogle af kåre, og hele muligheden. Lige så snart vi har fået samlet vores AK her, så tager vi og fortsætter ned tidslinjen. Oh ja. Because Galil is exactly like AK. Ja, okay. It's like 100% exactly the same. Yeah, super. Thank you. I'm sending live, so I have to go on with our time journey. We'll be seeing each other later, maybe. Ja. Ja, vi har aftalt, at nu går vi her den her vej ned igennem tidslinjen, ned til vores egen. For Miguel står og venter på os. Så nu følges vi ad. Ja, det var fordi han kigger lidt efter dig. Og nu jeg sender live, så ikke mere snak, og så opfører jeg ordentligt. Så, vi er på vej videre. Vi tager et ordentligt spring igen fra her tilbage, hvor der var 1570, er vi nu på vej til 1807. Vi tager nogle store skridt i tiden her, men ellers så ville det også tage for lang tid at gå 2000 år. Så vi klarer det på en, jeg ved ikke engang, hvor lang tid vi har sendt endnu, men vi er i gang, og vi arbejder på det. Jeg vender kameraet, så I kan se. Vi er på 1807 nu, har en fin lejr, og der er telte, og der er mad, og der er simpelthen det hele at komme efter.
Så igen, vi er her både i dag og i morgen, og I kommer bare ned og oplever. Så kan I komme og besøge lige den periode, I har lyst til, eller besøge en periode, I ikke kender så meget til, og så kan I selvfølgelig lære noget nyt. Her har vi nogle flere soldater. Når man bevæger sig her mellem tiderne. Følg med. Og igen, de her fantastiske naturskønne omgivelser. Om ikke andet, så er det en god gåtur. Men herinde ligger selve voldanlægget, og flere steder vil I se af forskellige bunker dukke ud af volden her. Her går får herinde, og det er jo dejligt at komme alene for fårene. Så nu er vi på vej ind i en ny tidsperiode. Her er lige en lille hestefold. Her er en naturlegeplads, hvor ungerne de kan tonse rundt. Og stor lejr her for, er det sydstatsfolkene, eller er det nordstaterne? Jeg kan ikke huske, hvem der har hvilken farve. Og nogle af grupperne her, der har deres heste med. Men vi er nu i 1864. Blue and Grey. Og en stor lejr her med masser at se på. Og der er også på den anden side af vejen masser at komme efter over det hele. Så der er en hel masse at se heromme. Se, hvad vi lige kan gå ind en gang og hilse på. Og der er masser af bum og bang og yay! Jeg sender live, så det går ikke. Men jeg kan gemme den her bagved, mens du tager et billede. Det er varmt. Så. Vodka. Vodka, det er nogenlunde, hvad jeg kan sige. Jeg har det sammen derhjemme. Ja? Ja, jamen det er også et godt bum. Yes. Njet. Men jeg har den rigtig støj. Okay. Støj. Er det ja, eller? Okay. Støj. Og vi arbejder os videre igennem tiden. Fra 70 til nu er vi i 1864. Og et lille skridt videre, så er vi allerede i 1914. Så er vi jo tæt på at have gået samtlige 2000 år. Har nogle KFUM-soldater her i en fin lejr. Der er både sygeplejersker, og der er masser af det hele. Og det var 1914, så det må vel være Første Verdenskrig. Vi nærmer os 2. verdenskrig lidt længere nede af hjørnet her. Og se igen, der er masser at se for både børn og voksne. Og igen, naturskønne omgivelser, det er så fantastisk. Og vi arbejder os lige. Ikke nogen kort rute, men så er der til gengæld også til hele dagen. Du kan se volden herinde bag ved mig, der strækker sig så langt øjet rækker i begge retninger, både den ene og den anden. Lige om lidt så kommer vi til et af de her steder, hvor man kan se bygningsværket gå igennem. Der er stadig ikke nogen skilte her om perioder, men jeg kan lige vende kameraet, så kan I se, der ligger en lille lejr herinde bag ved os. Kan man se den for lyset? Der ligger en lejr herinde bag ved os. Og her har vi Vestfront. Det er 2. verdenskrigsgruppen, der holder til herover. Og igen, også velbesøgt. Masser af spændende ting at kigge på. Masser af ting, man kan få lov at kigge på og røre ved og høre om. Og de er også alle sammen nogle rigtig gode formidlere, så der er også nok at komme efter for både børn og voksne og publikum i alle aldre. Og vi husker selvfølgelig, her, der kan I se et stykke af volden, hvor man kan simpelthen se, hvad der er inde bagved. Der er
Der er krigsfestivalens frivillige, der gør et super godt arbejde med at holde alle affodret og hydreret. Vi har samaritterne. Hvis nu Vestvoldens folk ikke gør deres job ordentligt og holder os godt hydreret, så er de her til at hive os på benene igen. Er det ikke også rigtigt? Det er godt. Og vi kan se de flotte omgivelser her. Og så nogle steder, hvor bunkerne kommer igennem, der kan man simpelthen se, der er sådan nogle små udstillinger, der piker igennem nogle døre her. Og så er vi ved at være ved vejs ende. Vi er... Nej, hvad var det, jeg sagde? Vestfront lige før. Det er der 1. verdenskrig og ikke 2. verdenskrig. Det er mig, der sludrer. Nu kommer vi op til 2. verdenskrigsfolkene heroppe. Med deres flotte lejre og deres flotte uniformer også. Igen. Så nåede vi til 1940. Og 2. verdenskrigs, en af lejrene her. Med deres super flotte uniformer. Og masser af bum og bang, man kan få lov at kigge på. Og man må garanteret også se med fingrene. Så jeg synes, igen, kom nu ned og kig på alle de spændende ting, her er. Og komme efter. Og de har moderne lanseræs her, kan jeg se. Og vi går videre til 1945. Så er vi også snart ved vejs ende, det vil sige den sidste tidsperiode efter folkene her. Go slow, no dust, no shells. Okay. Du kan ikke køre særlig stærkt, fordi det er en firehjulstrækker. Nej, og se nu der er simpelthen en faldskærm med rationer, og hvad skal jeg give dig, skal jeg? Hold nu op. Der er... Tina! Hej! En af de dygtige folk fra Vestvolden her, fra Oplevelsescenter Vestvolden. Og jeg må hellere se, om jeg kan følge trip her. Og jeg skal gå her og snakke, for vi sender live fra Nanomen, imens vi er i gang med at vise hele ruten her. Og nu er vi næsten ved vejs ende. Og så synes jeg, så har vi også gået 2.000 år, så har jeg også fået dagens motion. Tror du ikke? Gider ikke at høre på folk, der tager 25 kilometer. Jeg gik 2.000 år i går. Ja, lige præcis. Så igen lidt af det hele, der stikker ud her. Man kan se, der er nok at komme efter. Så er der... Det er jo også udover, når der er krigshistorisk festival her, så er her jo også her naturskønne områder, som bliver brugt til rigtig mange ting her. Der er rundvisninger dagligt, og de holder så mange arrangementer. Så om ikke andet, så gå ind og, hvis ikke I kan komme i dag eller i morgen, så gå ind og tjek deres hjemmeside, fordi de holder altså så mange arrangementer og så mange aktiviteter i løbet af året. Så Vestvolden.dk. Så kan I gå derind og kigge. Og herinde, der fårene, og de er vist trukket om bagved, der har de simpelthen de dejligste kælefor. De har vist også nogle naturvejledere, der går rundt hernede. Og man kan se det sidste røde skilt. 1962, så er vi tilbage i nutiden. Næsten. Den seneste tid i hvert fald. Her hvor den anden halvdel af Nanomen hører til i dag og i morgen. Den 17. og 18. juni. Så jeg kan lige gå. Jeg springer lige. Vi har vores egen stand her, der er optaget, så jeg smutter lige stille forbi den. Og se, der havde vi startet med at have en russer i romernes lejr. Nu har vi romere i russernes lejr. Jeg tror, vi bevæger os lige forbi, og så tager vi en runde rundt og ser på resten af koldkrigsfolkenes lejr. Fordi jeg kan godt sige, at der er rigeligt at komme efter. Det er en stor lejr, der er rigtig mange grupper her. Så hvis vi lige går en runde der, så kan vi slutte af med Nanomens egen. Her er også camouflage og så meget at kigge efter.
Og se nu der. Det var den der super fede vogn, de har her. Og herinde har vi selve bunkeren, som er lavet om til stort museum. Og det er værd at besøge. Det er virkelig, jeg har været derinde en enkelt gang. Når vi har været herinde, så har vi jo som oftest optrådt, men vi var jo så heldige, det ved I faktisk slet ikke, det er måske en statshemmelighed, men det får jeg at vide nu alligevel. Vi var jo faktisk for ikke så længe siden herinde for at blive interviewet til en artikel, hvor den skal vi nok smide op på siden lige så snart den bliver udgivet. Men derfor er vi så heldige, at vi nåede ind og kigge og få set rundt omkring inde i bunkeren. Nu er vi til vejs ende, hvis Nomens anden bod, anden stand, våbenstand, hvor vi har alle de spændende ting, som Nomens koldkrigsafdeling har at byde på. Og det var vist mere eller mindre alt, hvad vi havde, at gøre for i dag. Jeg tror, jeg kunne lige starte med at slutte af med en hurtig tår at drikke. Du må gå med den. Og får du God russisk vodka, eller vand, men det ser sjovt ud at drikke sådan en flaske her. Det passer mere til. Jeg har opdraget til at have respekt for våben, og det har jeg. Det skal man også have. Den her har jeg ekstra På god russisk manér. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak for i dag, og jeg håber, at så mange af jer som muligt har mulighed og tid og lyst til at komme og få set dig. Så kom og besøg os hernede. Som I har set på hele vejen 2000 år, har jeg så meget forskelligt at se på til mange forskellige interesser i alle aldre. Så kom, lyt og lær og leg og oplev. Det bliver sådan en fed weekend. Så have en rigtig god weekend derude. Hej!